Der er ikke noget så dejligt som at sidde og slappe af med familien foran sin egen hytte med bål og pølse og nyde fritiden. Eller en fisketur med drengene med overnatning. Det kan også være kolonihaven eller gæstehytten. Hvis bare man har et sted at sætte hytten, behøver det ikke være så dyrt. Med vores bjælkehytte importeret direkte fra Litauen behøver man hverken være rig eller håndværker. Det eneste det kræver er et fundament af en slags, din arbejdskraft, måske lidt hjælp fra familien, en sav, en akkuboremaskine, en gummihammer, en hammer, et vatterpas, en trappestige, nogle kiler og så nogle skruer og søm. Så forklarer monteringsvejledningen ellers resten. For det hele kommer nemlig som samlesæt udskåret i præcise mål, der passer som fod i huse. Træet kommer fra det nordlige Rusland og er noget af det sejeste træ, man kan få. Du starter med at skrue bundrammen sammen. Og sørg for, at rammen sidder, hvor du gerne vil have hytten til at stå. Sørg for, at bundrammen bliver fastgjort til fundamentet, som for eksempel her, hvor der er stødt 4 bolde i. Når rammen er samlet, krydsmåler du afstanden fra hjørne til hjørne, så den bliver i vinkel. Så tager du dit vatterpas og sørger for, at huset står vandret. Brug tagpap i bunden. For at få rammen i vatter, er det her, du får brug for dine kiler. Når den så er sat helt i vatter, spænder du den fast. Og lægger den første bjælke på. Den skruer du fast til bundrammen. Imellem dørene tjekker du for en ordens skyld afstanden. Og ligeledes langs siden. Så går det ellers derud af, bjælke for bjælke. Selv dørkarmene kommer færdigt forarbejdet lige til at sætte i. Ligeledes vinduerne kommer komplet. Så let kan det gøres. Giv den lige et par slag for ovnen, og sørg for, at den kommer ned i fordybningen lavet til formålet. Det er en god idé hele tiden at følge med i monteringsvejledningen, som ikke skal lave noget om. Så er det allerede tid til at lave loftet. Igen er stykkerne savet, så de passer præcis. Gavlen kommer som et stykke lige til at skrue fast. Gulvet til loftsrummet er ligeledes tilpasset og kan skrues på. Taget består af tilpassede brædder lige til at hive op og hamre på.
Og med 2 skruer har du et vindue med termorude, der både kan åbnes helt og kippes ind. Holderne til skodderne udvendigt er ganske enkelt at sætte dem, så de passer i højden. Når du justerer dem, sørg for at skodden sidder ordentligt fast. Når alt det udvendige er på plads, kan du gå i gang med gulvet. Tag 3 brædder ad gangen og ret til med kiler, så det bliver ordentligt understøttet. Så tager du et stemmejern eller noget lignende, banker ned i rammen, presser de 3 brædder sammen, og så skruer du dem fast til rammen. Pynterammer kommer også færdigmonteret, men sørg for at give alt vertikalt i rummet 2 cm luft, da huset sætter sig 1-2 cm. Der kan dog være brædder, der lige skal sættes til, hvor der er kanter. Inden du kigger dig om, er gulvet lagt, og du er klar til at skrue lister på. Gelænderet på repolen måler du efter behov, men igen husk de 2 cm luft til karme med mere. Ja, så er det bare at sætte trappen på plads, der heldigvis også er færdiglavet. På en tør dag vælger du at komme tagpap på. Sørg for, at brædderne på taget er holdt tørre. Start for oven med at hamre ruden fast med et søm. Sørg for, at den ruller lige ned, og begynd så at brænde det på. Så går du op til starten igen, piller sømmet ud og brænder. Skær af, så det flugter. Og så er det ellers klar til at blive malet i præcis den farve, du ønsker. Producenten leverer over 2.000 hytter om året i hele Europa, og laver lige præcis, hvad du måtte ønske dig. Var det måske noget for dig, så kontakt Gantrup Byggemarked og få en uforpligtende snak.